God eftermiddag. Så fortsætter vi med yderligere noget information omkring situationen i Grønland. Som Kim allerede har sagt, så har vi fundet 2 nye tilfælde her i formiddag. Og det er således, at det ene af tilfældene har meget tæt relation til selvstyret. Det er så tæt på, at os, der sidder nede i landslægeembedet, har været med meget stor sandsynlighed har været udsat for smitte. Og det gør, at vi nu har taget nogle helt ekstraordinære sikkerhedsforanstaltninger i gang. Vi kan ikke være i den situation, hvor jeg udsætter Kim Kielsen og andre medlemmer af landsstyret for smitterisiko. Så derfor er jeg her ganske alene. Så det er vigtigt at pointere, at der ikke er sket noget voldsomt nyt. Men nu, da smitten er kommet helt tæt på landslægeembedet, er vi nødt til at tage disse helt særlige forholdsregler for at undgå smitte til de ledende personer i selvstyret og i Naalakkersuisut. Men så lad os vende tilbage til den konkrete situation, vi har lige nu. Der er kommet 2 tilfælde yderligere. Det er ikke specielt overraskende. Det er, hvad vi måtte forvente i den her situation. Det er vigtigt at pointere, at det er her i Nuuk. Det ene tilfælde har forbindelse til universitetsmiljøet. Hvor vi allerede har set smitte. Det er derfor ikke overraskende, at der er dukket yderligere tilfælde op i det miljø. Så har vi fået endnu et importeret tilfælde, som så har forbindelse til selvstyret. Det var ganske forventeligt, at der ville komme flere importerede tilfælde. Alle de involverede, de er allerede blevet orienteret. Og vi har taget alle forholdsregler for at undgå yderligere smitte. Vi har i dag fået svar på et meget stort antal prøver. Og der var kun de 2 allerede nævnte, der var positive.
Det er prøver, der er taget i fredags og i nogle få tilfælde før fredag. Nogle af dem, der er blevet undersøgt, har ikke fået besked på, at de har en negativ prøve. Så vi ligger ikke inde med nogle positive svar. Hvor de pågældende ikke allerede har fået svar. Så det vigtige nu, det er, at der er ikke bred spredning i Nuuk. Hvis vi fortsat arbejder på at overholde alle forholdsreglerne, så vil vi fortsat kunne forhindre, at der opstår et massivt udbrud her i byen. Vi har taget en række prøver, også ude på kysten. Og alle sammen har været negative. Vi har i øjeblikket ikke mistanke om, at der er nogen ude på kysten, der er smittede. Hold fast i, at det er her i Nuuk, det foregår. Men vi tager fortsat prøver ude på kysten og er selvfølgelig meget opmærksomme på alle, som kunne være smittede. Og opstår der tilfælde af coronavirus ude på kysten, så vil vi omgående gribe ind på samme måde, som vi har gjort her i Nuuk. Så selvom det er et anderledes pressemøde, vi har i dag, hvor jeg står her lidt alene, så er der ikke noget afgørende nyt i situationen. Og vi fortsætter med at bekæmpe smitten i hele landet. Pressen vil senere få mulighed for at stille spørgsmål til mig. Men for ikke at udsætte andre for nogen smitterisiko, så kan det rent praktisk ikke lade sig gøre lige her og nu. Godt nok.